Den prisvindende animefilm Your Name er en romantisk drama-animefilm fra 2016. Produceret af Comix Wave Films, instrueret og skrevet af Makoto Shinkai. Hvis du ikke kender til Makoto Shinkais værk, så har han lavet andre fantastiske animationsfilm som Wedding With You, The Guarding of Words og hans seneste nye film Suzume no Chojimari, jeg tror nok, jeg siger rigtigt, som forhåbentlig vil komme i biograferne, håber jeg. Your Name er ved at være et par år gammel film, og jeg tænkte, det er på tide at lave en anmeldelse. Heller for sent end aldrig. Så jeg gik i gang med at se film igen, og jeg er faktisk glad for, at jeg gjorde det, fordi du opdager meget mere i historien, end man gør for første gang. Filmen udkom i de danske biografer i 2017, men heldigvis er det ikke for sent endnu. For du kan købe filmen både i DVD og Blu-ray, eller du kan streame den flere steder, f.eks. Viaplay, Blockbuster eller Filmstriben med danske undertekster. Så nok snak om det. Lad os komme i gang med anmeldelsen, og lad os se, om Makoto Shinkai har lavet endnu en god film. Se med efter introen. De to unge studenter, Mitsuha og Taki. Mitsuha bor i en lille landsby ude på landet, og drømmer om bylivet i Tokyo. Og Taki, der studerer i storbyen, drømmer om at være på landet. De to unge studenter har aldrig mødt hinanden før, men pludselig en nat bytter de deres kroppe og lever derefter som en anden person for en dag. Den her bizarre hændelse bliver ved med at ske tilfældigt, og de må tilpasse deres liv for hinanden. De opbygger et stærkt forbindelse til hinanden, men noget mere skræmmende end blot afstanden holder dem adskilt. Er båndet mellem dem stærkt nok til at føre dem sammen, eller vil en udefrakommende kraft holde dem adskilt for altid? Tegnestilen, farverne og baggrunden er noget af det smukkeste og realistiske, jeg har set i en animationsfilm. Karakterdesign rammer præcis det realistiske japansk stil, og ingen har vildt hård frisyrer, som man ser tit i animefilm. Dog kan ansigt udtrykkene være lidt overdrevet indimellem, men det skal der også være plads til. Kvaliteten er bare i top, og den flotte baggrund får du nærmest et bid af det smukke japanske kultur. Animationen er lækker at se på. Der er en lille scene, hvor du ser to piger danser, og du kan se, der bliver brugt lidt CGI i lang afstand, men det er så meget lidt, at det er okay, og værre ser det heller ikke ud til. Tværtimod synes jeg, det ser flot ud. Jeg er bare glad for, at det ikke er hakket, som de fleste animefilm gør. Taki er en gymnasiedreng i Tokyo, som har en travlt hverdag med sit deltidsjob på en italiensk restaurant og stræber efter at blive arkitekt eller kunstner. Mitsuha går i gymnasie ude på landet med sin søster og bedstemor. Hun er præstinde i familiens helligdom og hjælper sin strenge far med valgkampen, som er landsbyens borgmester. Hun er utilfreds med sit liv og drømmer om livet i storbyen. Alle karaktererne er bare helt fantastiske. De er realistiske, godt skrevet, kreativt designet. De har ikke så meget baggrundshistorie og er rimeligt neutral og behagelige. Det, der er mest interessant, er hvordan Taki og Mitsuha håndterer hinandens hverdagsliv og udvikling i deres forhold. Sidekaraktererne er underholdende og behagelige og beskyttende over for hovedpersonerne. Mest i starten er karaktererne sjove, men går hen og bliver lidt mere følelsesmæssigt. Når filmen starter, kommer der en anime-opening, og det skulle jeg lige vende mig til. Jeg følte, at det her er en serie. Det meste af soundtracket er stille og roligt klavermusik, men samtidig storslået, indimellem sødt eller følelsesmæssigt. Nogle gange er der slet ikke noget musik, når karaktererne snakker, og det er stemningen i sig selv. De japanske stemmer er rigtig gode, og jeg har set ingen fejl med de danske undertekster. Så ingen klager her. Filmen er utrolig flot og samtidig spændende og velskrevet historie. Animen holdte tempoet godt, og jeg kedede mig aldrig. Som jeg har sagt før, karaktererne er fantastiske, selvom der ikke er noget af det helt vilde, men de er stadig underholdende. Historien er spændende, med et rimelig fedt plot twist. Makoto Shinkai har endnu engang leveret et smukt, varmhjerteligt og tårerfremkaldende mesterværk, som man kan forvente af ham. Jeg synes, det er lidt uprofessionelt af mig, men jeg kan simpelthen ikke nævne noget dårligt om filmen. Det er måske første gang, jeg har oplevet det, at en film gør det så godt. Men det kan være, at jer andre har noget at sige, så I er velkommen til at skrive en kommentar. Jeg vil give filmen et kæmpe 10 ud af 10. Alle kan være med til at se den, og burde se den. Selv børn kan se den. Men jeg tror dog, de ikke kan forstå historien helt.
Men til gengæld kan de nyde dens flotte animation, mens de voksne kan nyde mere dybden af historien. Hvis du er mere til actionfilm, så bliver du skuffet, for filmen er meget rolig, fredfyldt, romantisk dramafilm. Men jeg er sikker på, at du vil blive grebet af den alligevel. Efter jeg så Your Name, måtte jeg straks se Makotos andre film. Makoto Shinkai er helt sikkert blevet min yndlingsinstruktør. Det var min anmeldelse for den her gang. Har du set filmen, eller skal du til det? Jeg vil meget gerne høre din mening om filmen i kommentarfeltet. Husk at subscribe, like eller kommentere for at få mere anime-anmeldelser. Vi ses til næste gang. Hej!